forestille sig en amerikansk præsidentkandidat, der står ude i kulden og venter på et interview, der aldrig kommer, fordi nyhederne aldrig stiller om til ham. Det er da fuldstændig ubehøveligt. Ja, jeg kommer nu, men det er nogle mennesker, der har snydt mig her. Ej, nu må I altså stå. Jeg ved det ikke. Det virker ikke sådan. Ikke ens. Mos, jeg er ked af det. Jeg er ked af det. Jeg trykker på det. Det er dog fuldstændig utroligt. Der kommer ikke noget. Ja, jeg skulle trækkes 10 minutter ud fra at være sammen med den svenske statsminister for ikke at komme fjernsyn. Nu må I kraftedeme stå op. Ja, det var ikke. Det var skandaløst. Jeg synes, man skal stå model til